Hej YouTube! Her filmer vi igen for Archer Games episode 2. Ja, og det her, det er AG16. AG16. Og det altså er mange forskellige baner. Dengang der er det en Jule-AG, som der er meget populær, som vi tit kalder Jule-AG. Wow, jeg kunne ikke lige join der. Og der er der sket lidt fejl, men nu er han så... Det er Lumok 08 mig igen, ja, der spiller. Fordi han er Kid Kucho. Men jeg vil virkelig håbe, at I joiner den, fordi den er altså virkelig god. Den her server. Men det er ikke kun hele tiden AG16, der er den her bane. Men nej, selvfølgelig ikke. Det er ikke en fast bane, at de sidder, det skifter sådan. Men det er Archer Games, og jeg vil bare lige sige noget. Heroppe, ikke? Der ligger der noget med 16 af de gode golden i, så det er rigtig godt at komme derop. Og når man dør, så mister man alle sine ting, og man kan ikke få ting igen. Kom hvis man finder en, der starter igen. Men ja. Som sagt. Men jeg tror også, at vi skal komme til at spille på nogle andre server. Ja, vi filmer nok i morgen eller sådan noget. Ja, vi filmer en anden dag eller sådan noget. Vi er lige begyndt, det er jo anden video, vi laver her. Ja. Så... Og når man starter, så har man fly til. Forresten, Oliver, Ja, har vi overhovedet sagt vores navn? Nej, jeg hedder Oliver, og det er mig, der hedder Sardo01. Og jeg hedder Mads, der hedder... Og det er hans bror, vi spiller på. Men måske kommer vi også til at lave sådan nogle videoer med en, der hedder William. Fordi vi skal snart holde lagen. Ja. Så han og en, der hedder Lumok 809, og han hedder Nikolaj. Ja, han kommer måske også til at være med. Okay. Men lige om lidt, der begynder vi. Ja, der begynder vi. Nej. Skulle være lige overveje, hvor det var, man skulle ind. Det var lidt regnet, men altså. Det er lige meget. Sådan. Oliver, tag kisten! Ja, der var i det spørgsmål. Altså, der ligger nogle pænt gode ting i. Jeg kan godt tage møllen. Yes. Nej, der er allerede i. Fik du noget ammo? Nej, så glemte jeg til sko. Nej, gjorde du? Ja. Men det er meget. Du skal kun have vist. Men altså, vi håber, at, I kommer ind på serveren? Ja, for det første, ja. Og selvfølgelig også, at I vil join den. Og at I bliver gode til den og får gode penge, og ja. Mange penge hedder det. Ikke gode penge. Altså, man kan ikke stakke, men der er mange forskellige baner. Ja, der er sandbaner. Men altså, det her, det var helt godt. Så starter man også med 2 af de gode golden. Og golden apples er de gode, det er meget, meget, meget godt. Og diamond armor. Ja. Haha, Mathias Hovmand, han er inde. Og Mathias Hovmand, han går i vores parallelklasse. Og han er mega irriterende. Haha! Hvad er det? Haha, hvor er det sødt. Så er der en, der lige brugt den der på. Ej, hvor er det sødt. Han begyndte at græde sig op, så var der en, der lige brugt den der på. Jeg må lige være på. Men altså, I må gerne klikke, så den bliver, eller like den, hvis I synes, den er god. Det synes jeg bestemt, I skal gøre. Ja. Vi håber, I vil like den. Ja, og reklamere lidt for den, så I siger, prøv at se den her video på YouTube og join den server, okay? Så er jeg altså bare over sig. Ja. Spis noget mad. Fuck, man, så sæt den op. Men altså, jeg tror kun, at vi kan, filme, Og forresten, det her Oliver M's kanal, og min kanal, den skal vi også nok filme lidt på. Altså, ja, vi kommer til at filme på 2 ting, så lad være med at kigge på, hvem der har lavet noget. Men vi laver altså de her videoer sammen, så det er, at vi ikke kommer til at kalde 2 videoer det samme. På nær, hvis det er, at vi for eksempel hvis vi kan kun filme 15 minutter.
Hvis det så er, at vi nu har været i gang i 16 minutter, så starter vi lige en ny episode. Så den sted hedder bare videre Arctic Games episode 2. Eller videre på Arctic Games episode 2. Det bliver vi altså nødt til at lave, okay? Ja, så stopper vi videoen, og så tænder vi den igen. Ja. Det gør vi. Så den kommer lige til at hedde videre på Arctic Games episode 2. Så jeg skal bare lige vide, hvis I nu der er Mathias Hohmann. Den her Hed Mathias Hohmann. Hvordan er han? Der. Han tror simpelthen, vi er i team, men det er vi ikke. Mathias, du er... Fuck, man, han hacker jo. Ellers er det lag. Lag. Hey, præcis sådan en noob, der bare flygter. Præcis, så flygter han også, mand. Alle de flygter. Og så kan man skrive players, og så kan man lige se, om men hvis I nu... Vi vil anbefale, at I også... Hvis I nu kun har set den her video, så kunne I lige ind og se Arctic Games episode 1, fordi så kan I lige se, hvad serverne hedder og sådan noget. Så det vil jeg anbefale, at I skal gøre. Ja, det vil jeg også. Nå. Der er nogle deroppe. Og i den her ægge kan man... Eller på de her slag... de er good. Men på den her... Hvad skal man sige? Denne her server, der kan man få en bue, der hedder Explosive. Så når man skyder med den, så springer ting. Det er lidt ligesom en TNT inde i en bue på en måde. Ja, på en måde. Det virker ligesom, når buen rammer noget, så springer det ligesom en TNT. Okay, jeg tager lige mit Nodus fra. Ja. Jeg spiller med Nodus. Fordi jeg bruger det heller aldrig, men... Jo, kun på nogle server. server. Til, så jeg kan se navnene langt væk, men... Og nogle gange freehand på nogle server. Ej. Der er lige... Ja! De diamond skål manglede.